skal lige aflevere den her. Der var det bra. Så skal du lige have noget bag. Det er Storms tur. Så slår jeg for dig. Se hvor gode de er. Prøv at se. Så slår han til hende. En gang mere. Sådan. Så er det Natalie. Det er Natalie. Kan der ikke 4 timer senere? 8 timer senere. En gang mere. Og der. En gang mere. Sådan. Så kan du give den til Anders. Det var typisk jeres familie, det der. Hvad? Først om. Det er rigtig. Sko. Skal du tage fat i den? Slå til tynden. Ja. Kan du slå Nej, til det tynden? gør jeg. Kan vi hjælpe så? Sådan her. Ja, det er godt. Sådan. Så er det Emil. Godt, Emilio. En gang mere. Nej. Natalie. Der åbner munden. Så er det Natalie. Du siger først, da Emilio kom væk først, kan det godt? Det er godt. Så er det dig. Så er det dig. Og så stop der, og så giv den til Aros. Det er din tur. Wow. Anders, prøv at se, det er din tur. Din tur. Så synes jeg, de også været det. Ja, Storm. Eller hvad? Ja. Okay, ikke engang, så skal jeg ikke følge med. Der var vi på. Vi Sådan der. Så hen og slå til tynden. Kom. Så hen til den. Kan du slå på? Se, slå på katten. Slå der. Det er den ene gang om året, man til skal. Man må ikke slå på dyret. Sådan. Hvor sejt. Så er det Emil. Han så det tid, jeg kørte til sidst. Nej. En gang mere. Ja. Pas på. Så. Skal den have? Så er det Nathalies tur. Så er der en lille længere over. Pas på, skal jeg.